Men så kom han tilbage. Heksen er væk. Nu skal den så komme heksen ind. Du skal jo. Nej, det er ikke godt. Så kom der en her. Ja, goddag med jer. Jeg hedder Dr. Syge, og jeg har lavet min video nummer 2. Og første gang, men det er ikke første video, det er bare nummer 2. Og den kommer jeg også til at lave første gang igen. Så. Jeg har fået et brev, og bagefter skal jeg lige vise forsøg. Så jeg læser lige brevet her. Oppe drengen sidder lige og passer på en brev. Der er en tegning af Iron Man. Den er hat på. Vandexit. Det er forkert. Her står Adams mor på tur. Kære Dr. Psyko, tak for dit fede og geniale program. Men det er altså ikke luften, som suger ned op i glasset, din klovn. En klovn? Det ved jeg ikke, hvad det er sikkert. Det er på grund af undertrykket i glasset, som kommer, fordi luften fylder mindre, når det er koldt. Hilsen, Albert fra Blå Stue i børnehaven Spyfluen. Mange tak for det, Albert. Jeg vidste så sandt ikke, at det var sådan, at det fungerede det der sidste gang. Det der, hvor det blev suget op med det der stande og ting. Nå, jeg skal lave min egen lavehjerne. Og jeg forklarer det imens, at jeg laver det. Så det vil jeg lige gøre. Okay. Allerførst så er det her. Så her. Noget vand her. Tag noget vand her. Noget frugtfarve i. Og så, hvad var det nu? Så skal jeg hælde det her sådan olie i. Så hælder jeg det her olie i. Bla. Og så her hælder jeg 1 teaspoon salt i. Så skal jeg bare se løjer. Kan I se? Der kommer nogle forskellige bobler her. Det sker på grund af, at noget af sandet bliver fanget heroppe i olien på grund af, at olie er lettere end vand. Så derfor vil det så blive tiltrækket op imod olien på grund af, at det er lettere. Men samtidig på grund af, at hvis det kommer på en gang, og så vil det så blive ved. Og det sidste, så skal man hælde noget mere salt i. Og sådan bliver det. Jeg kan lige tænde for laven, sådan så det ser lidt mere ud. Se. Nu ligner det lidt mere. Der kommer en der. Godt. Sådan. Nå, det var alt den eksperimentise, som jeg havde for i dag. Det var en fornøjelse at lave en video, og der sker måske lidt tid igen, på grund af, at det nogle gange skal jeg ikke. Men mange tak for det, fordi I så med. Og det har været en fornøjelse at lave en video, som jeg måske allerede har sagt, det kan jeg ikke huske. Men mange tak fordi I så med. Hej hej!